Hey, jeg vil lige vise jer, hvordan man putter fiskeline på et hjul og fortælle jer lidt om, hvad det er en god idé at være opmærksom på, når man vælger line til sit pågældende fiskehjul. Så lad os komme i gang. Vi bruger noget lidt tykkere line, så I kan se, hvad det er, jeg laver. Det her, det skal jeg jo tænke inde på jeres nylon eller fletline. Og den anden ende, det er den, der sidder fast på jeres line spole. Så I slår den rundt om hjulet. Og så kører I rundt om den lange ende, så at sige. Så I får en lykke, der ser sådan ud. Så kører I enden 3 gange rundt om. Skulle det gerne se nogenlunde sådan ud. Så tager I spidsen her, kører tilbage igennem øjet, der er blevet skabt af, at jeg har kørt 3 gange rundt om. Og så strammer I det til. Så ser det cirka sådan ud. Det der er smart, det er, at det her, det er egentlig en glideknude med et øje. Så når I sætter den på, så hvis man kigger her, så skal man jo lige være opmærksom på, at det er den her vej, den lukker til. Og det vil jo sige, at når vi drejer rundt, så skulle det jo meget gerne komme ind og låse. Så prøver vi lige at sætte den på en gang. Når jeg nu lægger bolden tilbage og gerne vil begynde at trække ind, så ligger knuden her og følger med rundt de første par gange. Så det kan være en idé lige at holde igen. Og når jeg kører det på omgang, så er vi klar til egentlig at bare spole derudad. Hvis vi lige åbner igen. Husk at den snip her, den ikke skal være meget mere end et par millimeter, så den ikke kommer i vejen, når I kaster ud eller spoler ind og lægger sig ind imellem de rundtørn, som hjulet laver. Det kan godt give en masse linkluder. I kan se, at den kan godt glide, men selve knuden her, som ligger på den her knude, den er selvlåsende. Det vil sige, at den knækker, før den går op. Så når jeg lige prøver at montere nylonlinen, og det må jeg lige bære over med, det tager et øjeblik. Så tager vi vores nylonline. Igen, hvis I kan se det, laver lykken. Tager den rundt om. Snor 3 gange igennem. Og det vil den ikke. Prøv igen. 1, 2, 3. Og så igen. Kan I forhåbentlig se det. Så ser det lige sådan ud som før. Vi tager spidsen. Fører ned igennem det lille lykke, vi har lavet med snoningen. Og strammer den forsigtigt op. Og så har vi igen vores løbeknude. Så skal vi lige huske at fjerne den her lille snip. Jeg klipper gerne af, så der er lige omkring 2 mm. Så hvis nu jeg ikke har fået strammet knuden helt op, så har den stadig lidt at arbejde med.
Så skal vi på hjulet. Der kan det være en god idé lige at lukke bøjlen og huske hvad vej det er. Bøjlen trækker, det vil sige bøjlen trækker den vej. Og jeg vil gerne have, at knuden bliver trukket den vej, så skal jeg lægge den i, sådan så den bliver låst, når den kører rundt. Nu vil den kloge nok bemærke, at nej, nu er den på den forkerte side af bøjlen. Men det er jo ikke værre med vores fastspolehjul, at vi lige gør sådan her. Og så er vi der. Kører på forsigtig gang rundt. Og nu er vi sådan set klar til at spole lige på. Der kan I gøre en af to ting. Lige den sidste ting, inden vi bare spoler på. Nu har jeg lige trukket en gul snor igennem det øverste øje for at illustrere det. Det kan være en rigtig god idé at tage den linje igennem det øverste, eller i det her tilfælde hedder det vel egentlig det nederste øje på stangen. Det hjælper jer lidt med at holde noget retning, og det gør det også lidt nemmere at holde linjen stram. Det tager vi lige om lidt, men I burde kunne fornemme, at linjen løber igennem øjet og ned til spolen. Ja, de to måder man kan spole linjen på. Ja, nogen vil måske bemærke, at tingene ser anderledes ud. Jeg havde lille kameraproblemer. Men det er enten ved at trække den af, så den bliver løftet af spolen. Det gør også, at alle de spændinger, der er ved at sideværts trække linjen af, frem for at trække den vej af, at den er spolet på, det gør, at de spændinger kommer med ind i hjulen, når vi spoler dem på. Og så kan det her kluder opstå igen, når vi kaster. Derfor anbefaler jeg altid, at man lige får lidt hjælp. Eller i det hele taget, så at man trækker linjen af spolen. Og det er en god idé lige at have en finger på. Og den kloge vil nok opdage, at det bliver lidt svært at gøre alle sammen alene. Så få din far, din body eller andet, til at hjælpe dig. Eller man kan lave sådan en lille hurtig fidus, som jeg har her. Min spoleblok. Spoleblokken her, det er egentlig bare 3 små klodser, der er skruet sammen, borer et hul i, en lille gang wire, eller hvad vi skal kalde det, kraftig ståltråd, kører igennem. Og så er det egentlig bare i med spolen. Det man skal være opmærksom på her, det er, at det går ganske let, så længe vi kører langsomt. Men vi vil alle sammen rigtig gerne være færdige med at spole linjen på, så vi kan komme ud og fiske. Og så prøver vi at køre den en gang. Så sker der hurtigt det, at linjenspolen den vil komme til at køre hurtigere end den spole, som, eller den hastighed, som vi spoler ind med. Og nu prøver vi at køre en gang her. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, at det hurtigt kan blive noget rigtig råd. Og det er derfor, at I så de her skumklodser. Hvis vi nu lige kan rette den her ud en gang. Nu må jeg jo spole op senere. Jeg har et par skumklodser liggende, sådan så at spolen bliver løftet op og kører rundt på skummet. Det giver den samme modstand, som hvis I har en til at holde lidt igen. Og lige meget hvor hurtigt de kører, så kommer den aldrig nogensinde til at køre mere lignende af, end I trækker af. Fordi der er den modstand, fordi den står på skummen.
Så det kan klart anbefales, hvis ikke man lige har nogen til at hjælpe sig. En anden ting, der er rigtig vigtigt at være opmærksom på, når nu I har linen siddende over spoleblokken, eller i det hele taget, når I skal have linen på, det er, at den skal stramt ind på spolen. Det betyder, at man skal gerne holde igen, så linen bliver kørt stramt på. Det kan godt være lidt udfordrende for fingrene. Derfor, hvis ikke man har hård hud af den ene eller anden årsag, så kan det være en god idé lige at tage en klud, lægge linen ind i, og så holde fast. Og så er det ellers bare spole. Så er jeg i hvert fald sikker på, at lige meget hvad, så bliver den lagt rigtigt på. Hvis ikke der er nogen modstand, når I trækker linen på, så kan spolen, som sidder fast og bliver bevæget op og ned, den kan ikke ligge linen rigtigt. Så det er ret vigtigt, at I husker lige at give linen noget modstand, når I spoler på. De sidste to ting, jeg lige vil give jer med, det er, I kan se her på spolen, der står nogle tal. Det er linende størrelse og antal meter, man kan spole på. Det er rigtig rart lige at have en idé om, hvor mange meter line man har på hjulet. I det her tilfælde, der er det fabrikantens anbefaling, at man bruger 0,30, 0,35 eller 0,40. Man kan sagtens spole en linetykkelse tyndere på, men man skal aldrig overskride fabrikantens anbefaling i forhold til tykkelse, fordi alt på hjulet er designet til en eller anden makstykkelse, og det giver jer kun problemer. Og desuden så hvis I går en linetykkelse til højre op, I kan jo se hvor meget den falder. Den går fra 180 til 100 på 0,10 mm. Og hvis I så går højere op, så er jo ikke engang 100 meter line på. Den anden ting jeg lige vil sige til jer var, at I kan jo se her, at jeg har holdt mig en lille smule fra kanten. Og ikke fra hvor den runder, men fra den indre kant. Og det gør jeg, fordi hvis I får spolet for meget line på hjulet, så giver det fuglerede på fuglerede på fuglerede. Indtil I har fået den mængde line, I har lagt for meget på hjulet, af igen. Så det, jeg plejer at sige hellere 10 for lidt end 10 for meget i forhold til meter. Fordi de der linekluder dage, hvor man ikke får fanget en skid, de er bare ikke særlig sjove. Det var de sidste to ting, jeg lige ville sige til jer. Hvis I kunne bruge det til noget, hvis I har idéer til, hvad I ellers gerne vil have hjælp til at finde ud af, hvordan I får løst, som begynder eller lidt øvet, så skriv gerne i kommentarfeltet. I det hele taget, så laver jeg gerne de her fiskefilm. Så kom med jeres input. Det kan også være, at nogen har nogle andre erfaringer, vi kan dele med andre, så skriv dem endelig. Det var tak for nu. Vi ses lige pludselig.